Det her er min Creality 10S 300 3D-printer. Og Creality laver rigtig mange forskellige former for 3D-printer. De laver blandt andet også Entry-modellen, den der hedder Ender. Og det er en 3D-printer, man kan komme i nærheden af for noget, der ligner 1.500 kroner eller sådan noget. Og jeg mener, jeg gav omkring 4.500-5.000 kroner for denne her, da jeg købte den. Og det er, jeg vil sige, en god hobbyprinter, semi-professionel printer, men ikke til high-end produktion eller sådan noget. Det er det altså ikke. Den er simpelthen for langsom til, og heller ikke præcis nok, og der er også nogle begrænsninger i, hvilke materialer sådan noget, man kører. Men til at bygge blandt andet min R2-D2 på, der er den altså helt perfekt. Og den står her i printrummet op i MediaMouse, og det gør den egentlig af to årsager. Det ene er, at herinde i rummet har vi udsugning, og der er sådan en rimelig stabil luftfugtighed og temperatur også. Og det er noget, som 3D-print altså er rigtig glad for. Det fungerer ikke godt, hvis man står ude i Bryggers for eksempel og har en 3D-printer kørende, som skal køre et eller andet printjob over flere dage. Og så er der en dør eller et vindue ud til det fri, som bliver åbnet og sådan noget ofte. Det gør altså, at der sker nogle ændringer i temperaturen i rummet. Og så kan man sige, et fald på bare 5 grader i temperatur på printhovedet, når det står og printer, det er også ens betydet med, at det giver altså nogle problemer med selve printet. Så derfor er det et rigtig godt sted, den står, og så kan den altså stå her, hvor der ikke er nogen, der generer den, mens den printer. Den kan stå og printe hele natten igennem og sådan noget, uden nogen som helst problemer. Og så er der også en anden detalje, at hvis jeg havde den her stående derhjemme, så tror jeg altså, at min kone hun havde fået et føl. Fordi den kommer jo til, som jeg også sagde tidligere, at den skal jo køre i hvert fald en 25-30 ruller igennem. Og det er ens betydet med, at den kommer til at printe en hel masse, og den larmer altså en hel del, når den står og kører. Så det tror jeg absolut ikke, hun ville acceptere i særlig lang tid. Så derfor så står den heroppe i MediaMouse. Det, jeg skal have lavet på den her i dag, det er, at jeg skal have lavet to prøver. Jeg har tænkt mig at lave to cylindre, og så har jeg tænkt mig at lave to firkanter. Og bagefter så vil jeg simpelthen prøve at se, om jeg kan få dem limet sammen. Både for netop at tjekke, hvilken form for fungering med det her materiale, og så også for at tjekke, hvad er brudstyrken egentlig i det her. Så altså, kan det faktisk holde, eller bliver jeg nødt til at gå den anden vej og så sige, okay, jeg skal printe i PLA, eller er der noget andet lim, jeg måske kan bruge, noget epoxy og sådan noget. Jeg håber selvfølgelig, at det her plastiklim, som jeg har tænkt mig at bruge, det havde jeg egentlig noget liggende af. Jo, det her. Det er fra Tankit og hedder PVC-U, og som jeg sagde før, så er det sådan noget, vi bruger til at lime plastikplader sammen med heroppe. Og jeg har altså en mistanke om, at det her det også kan fungere sammen med PETG-materiale, fordi det her det fungerer på nærmest alt form for plastik. Men hvis det nu ikke fungerer, så kan det godt være, at jeg lige laver et par nye prøver, og så prøver for eksempel med to-komponent epoxy. Jeg er bare ikke super begejstret for at skulle bruge epoxy til at lime med, fordi det er altså lidt en bitch at slibe og sådan noget der, og det hele taget at arbejde med. Der er også noget omkring åndedrætsværn og alt muligt andet, og handsker og sådan noget. Det er der selvfølgelig også, når man arbejder med det her PVC-lim, men det er altså ikke så voldsomt, som to-komponent epoxy er. Det er to-komponent epoxy, det skal man altså ikke spøge med. Men nu starter jeg lige med at lave de her prøver her, og printe de her cylinder, så jeg ligesom kan se, om det her ikke virker, og hvis det ikke gør det, så må vi jo tage det derfra, men jeg håber, at det virker, og navnlig håber jeg, at tiden er med os, fordi lige nu, det her er faktisk optaget ret tidligt om morgenen, lige nu der er klokken 5:15, 20 minutter over 6 om morgenen, og det er ens betydende med, at inden dagen er omme i dag, der burde jeg gerne kunne have nået at printe det her, det tager måske, det ved jeg ikke, 20 minutter eller sådan noget, at printe de der prøver, og lime dem sammen, og så kan de ligge til i eftermiddag, inden jeg går hjem og fra. Og så lige inden jeg går hjem og fra, der kan jeg så prøve at se, om jeg ikke kan få testet, om de sidder sammen eller ej. Normalt så plejer vi at sige, at det her der, så skal jeg lov til at have det op i 24 timer. Men nu er det sådan lidt. Lad os lige prøve at lure på, om det ikke er nok med de der cirka 12 timer i stedet for. Fordi hvis det kan holde allerede ved 12 timer, så kan det selvfølgelig også holde ved 24 timer.
Nå, lad os se, om det her det ikke fungerer. Det tog cirka 22 minutter at printe de her fire klodser her. Inden jeg limer dem sammen, så skal jeg lige have slebet overfladen lidt. Sådan gælder det generelt, når man har tænkt sig at lime eller male noget. Det er, at overfladen der bør lige slibes lidt, så limen eller malingen ligesom har noget at holde fast i, så overfladen ikke er helt glat. Og det er den jo ikke nødvendigvis i det hele taget, når man har 3D-printet tingene, men stadigvæk. For en sikkerheds skyld, så bliver det lige slebet en lille smule. Og jeg skal bruge noget sandpapir til det. Jeg tager noget af det der. Et lille stykke. Sådan der. Og det er jo bare sådan let her i enderne, at de lige skal slibes. Jeg tror, jeg skulle tage noget lidt grovere sandpapir ved det her. Det er 220 gram. Korn hedder det selvfølgelig. 220 korn. Men det er fint nok. I hvert fald til den her test. Så, og de runde. Sådan der. Og sidste. Sådan. Du kommer herover i skralderen. Og noget dæk af med. Så, lad os se en gang. Lige en detalje omkring den her lim her. Det er altså ikke for sjov, at der er alle de her advarselsmærker bagpå. Den skal bruges med omtanke, og man bør bruge den, hvor der er god ventilation. Man bør have handsker på og alt det her. Jeg vil sige sådan, at herinde i det her rum, hvor jeg står nu, der har vi en rigtig god ventilation, og den er altså skruet op på fuld smadre nu. Så hvis du hører en eller anden susen, så er det ikke bare mig, der prøver at lyde som Darth Vader. Det er simpelthen fordi, at det suser rigtig meget i ventilationen. Men jeg burde også tage handsker på. Det gør jeg ikke lige til at lime de her stykker sammen med. Til gengæld lader jeg være med at komme lim på fingrene. Men når jeg skal til at bruge den her lim for alvor, hvis den altså vel og mærke fungerer, så har jeg selvfølgelig tænkt mig at bruge handsker også. Men lige til der, der kan jeg godt klare mig uden handsker. Men til gengæld kan jeg ikke klare mig uden. Jeg skal bare en. Sådan der. De her. Fordi jeg skal jo ligesom have klemt de her stykker sammen, når jeg har kommet lim på. Og det var da egentlig fjollet, at jeg stod og sleb begge ender af de her, fordi det er jo kun den ene ende, der skal støde mod den anden. Nå, ja. Det går nok. Lidt smule lim på den her. Dut. Og lim på den. Sådan der. Altså, man kan godt lugte, når man bruger den her lim, at det ikke er noget, man skal spøge med. Det er ikke fordi, den lugter godt på nogen som helst måde. Tværtimod. Sådan der. Og en lille klemme. Eller skruetving, eller hvad man nu kalder det i fagsproget. Okay, det er måske lettere at lægge den ned, faktisk. Ellers så får jeg det lige på fingrene i hvert fald. Og hvis jeg nu skubber det lige sammen, så er der også der er sandsynlighed for, at det holder bedre. Sådan der. Så klemmer vi bare til. Ja, det var den ene. Lægger vi. Ja, den skal jo nok ligge inden for papiret selvfølgelig. Sådan der. Og den anden, den firkantede. Hops. Så. Og så skal jeg lige have det overskydende lim væk. Der er visitkort jo ganske gode. De har en god stivhed til at bruge til at skrabe med. Sådan der. Og sådan der.
Nu har jeg sådan set tænkt mig bare at lade de her to ligge. Og håber, at mine kolleger også kan holde fingrene væk fra dem. Og så prøver vi at kigge på dem en gang, når vi ja, når frem omkring fyraften, hvilket er om cirka en 10-11 timers tid fra nu af. Nå, så nåede jeg frem til fyraften på en relativt lang arbejdsdag. Men det er sådan set fint nok, for det betyder med, at de her har fået lov til at tørre i nu lidt over 11 timer. Altså, som jeg sagde i morges, så bør den her lim have 24 timer til at have det op i. Men nu må vi prøve at se. Altså, nu prøver vi bare med en enkelt en og se, om det overhovedet sidder sammen. Og hvis det gør det, så kan jeg jo prøve at belaste lidt. Og så lader jeg den anden prøve være, indtil den ligesom er hærdet helt op til i morgen. Men hvis det her holder helt fint nu, så er der jo ingen grund til at teste videre som sådan. Men ja, øjeblikkets, sandhedens time er det jo selvfølgelig, det hedder. The moment of truth. Lad os se her. Altså, de sidder sammen. Okay, de sidder meget godt sammen endda. Og når jeg står og tænker over det, så er det her faktisk rigtig dumt, det jeg gør lige nu. Fordi jeg har prøvet en gang en PLA, hvor at jeg havde brugt sekundlim og sat dem sammen. Men jeg havde printet med en meget tynd overflade og ikke særlig meget infill. Og da jeg stod og gjorde sådan her, så flækkede plastikket simpelthen. Ikke lim, men med plastikken. Og det var ens betydet med, at jeg blev simpelthen skåret i fingrene af den der skarpe plastikkant, der lige pludselig var. Men det her, det virker da egentlig rimelig okay. Skal vi ikke prøve at være lidt voldsom mod den? Hvad har vi? Der. En hammer. Det er selvfølgelig ikke noget bare banke løs på den. Eller ligger den op på. Ja. Så er det heldigt, vi har to. Den bliver ikke liggende sådan. Men så kan vi jo bruge den her igen. Ja. Sæt den her over. Okay, det her det virker måske ikke skidesmart. Den kan ikke rigtig holde den. Så prøver vi da noget andet. Jeg vil bare være sikker på, at den ikke triller rundt. Jeg ligesom prøver at banke på den. Så gør sådan. Og sætter dig på der. Ja. Det går måske. Lad os prøve at se. Der sker ikke noget. Altså, jeg får lavet nogle hakker i den her, men der er intet, der ligner brud. Så tager lige endnu en klemme. Nu kan vi også have det vende dig rundt. Lad os se. Altså, hvis jeg nu var en klog mand, så havde jeg taget beskyttelsesbriller på, fordi nu bliver det nok lidt mere voldsomt. Men er det ikke noget med at lige at vende ansigtet væk, og så lader vi som om, at der ikke er nogen af os, der ser, at jeg gør det her nu? Se. Det holdt den til gengæld ikke til, men jeg skulle altså også til. Men prøv at se her. Det var ikke limen, der gik i stykker. Det var plastikken. Plastikken flækkede simpelthen der, hvor jeg slog ned. Det her er jo et rigtig, rigtig, rigtig positivt resultat. Fordi det er ens betydende med, at jeg kan bruge den her plastiklim, som vi normalt bruger til at lime af mulig plastik med her i Media Mouse. Den lim,
kan jeg altså bruge til at lime PETG med. Og det holder. Det er jo simpelthen fantastisk, det her. Og altså, se det lyset af, at det ikke var limen, der knækkede, men plastikmateriale, der knækkede. Og måske endda fordi, at jeg netop slog med spidsen af hammeren. Så kunne det da godt være, at jeg skulle prøve med den firkantede også. Denne her, altså. Skal vi ikke prøve at give den samme behandling? Altså, limen er jo tilsyneladende tør nok til, at det er plastikken, der knækker. Så lad os da komme med på en prøve. Nu kunne det være, at jeg skulle bruge den flade ende i stedet for. Det er jo i bund og grund ligegyldigt, jo. Tænker jeg. Den holdt ikke så godt. Eller hvad? Ja, jo, den gjorde sgu. Det var. Det ser ud som om, at der var ikke lim nok ude ved kanten her, kan jeg se. Der er ikke kommet lim herude. Men hvis man kigger igen, så kan man se, at det er plastikken, der simpelthen knækkede. Og jeg kørte heller ikke med særlig høj vægtykkelse på de her. Jeg kørte med, jeg tror, der var 3 lag. Og jeg har printet de her i det, der hedder 0,12. Og det er ens betydende med, at min vægtykkelse i det her, jamen den har jo ikke været, den har jo været under en millimeter. Så det er jo vægtykkelsen, der ikke kunne holde. Den er jo simpelthen blevet knækket fra hinanden. Men bottom line er igen, det her plastiklim, det fungerer. Jeg kan lime min R2D2 med den der plastiklim. Hvilket jo så også ens betydende med, at jeg måske kan slippe for nogle af de der horror-ting, som jeg ellers har læst, at folk oplever med PLA, fordi at jeg kan vælge at printe min R2D2 ud af PETG, som jo er det materiale, som jeg rigtig gerne vil printe den ud af, fordi at det altså har en noget højere holdbarhed i forhold til PLA. Det her, det er altså, det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Men til gengæld, jeg kan også godt se, at jeg bliver nødt til at være mere opmærksom på, med hvilken vægtykkelse jeg kører med, når jeg netop printer PETG-delene. Fordi at det er ikke nok at køre i hvert fald med 3 lag. Men jeg synes også, jeg kan huske, at Michael har skrevet i sine anbefalinger, at det er sådan noget med, at man skal køre på minimum 10-15% infill, altså det fyld, der er inde i tingene, man printer, og så med en vægtykkelse på minimum 4. Og ja, jeg vil da sige, jeg vil hellere gå med livrem og seler, og så køre med en endnu højere vægtykkelse og endnu højere infill. I hvert fald på de punkter, som der ligesom er belastning på. Det er for eksempel sådan noget som fødderne, hvor de også kan komme til at ramme en dørkarm eller sten eller et eller andet. Jamen, der skal jeg op i en noget højere vægtykkelse og noget højere infill. Men det har ikke noget med limningen at gøre, fordi limen her, den holder altså helt perfekt. Men det er jo også ens betydning med, at jeg i næste afsnit bare kan begynde at printe løs.